Jo, hvad så allesammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg sidder lige nu i min, eller i vores busbil, agtigt noget. Det er faktisk en bus, fordi der er 10 sæder. Men vi sidder her, og jeg har, nu kan man godt nok se, det er lidt vildt. Men, se, så mine Bowser, de er rimelig beskidt, og det er fordi, vi skal ud og male i dag i vores hus. Fordi jeg har lavet en video for sådan 3 måneder siden om, jeg skulle flytte, og jeg er ikke flyttet endnu. Så tænker jeg lige i dag, der vil jeg lige give en forklaring på, hvorfor det er, jeg ikke er flyttet, og hvornår jeg cirka flytter. Sådan cirka, fordi jeg kan egentlig ikke selv give et svar på det. Holy shit. Det støver, når jeg klapper i de bukser her, man. Der er fandme meget støv i. Så jeg viser lige, hvor meget der er blevet gjort på huset, og hvad der egentlig det lige skal gøres. Alright, vi er ankommet til domicilet. Det her, det er så ikke mit sted her. Det er lige derovre, det får jeg se lidt senere. Men I får lige en hurtig house tour, I kan se. Der er bare lidt par hvide rum. Vi har et værelse her. Undskyld min stemme, der er helt fucked, jeg ved ikke. Der er ikke noget her. Der er også bare et værelse her. Så har vi et lille kontor her, agtigt noget. Vi har sådan en seng, man lige kan flappe ud, hvis der er nogen, der skal, eller en sofa, man kan flappe ud, hvis der er nogen, der skal sove her. Så har vi et badeværelse, hvor man kan krutte, og du kan gå i bad. Og så går vi lige ned igennem gangen her. Og så har vi vores køkken her, og det er fucking dejligt, fordi vores gamle hus, ikke også? Der var det sådan en mega trængt køkken, hvor man bare ikke kunne have noget plads, fordi vi har sådan 3 hunde, så de står sådan der klumper, fordi de er sultne om aftenen, så har man bare ikke noget plads til at lave noget. Så det har vi nu. Det er fucking nice. Og prøv at se her. Wow. Den kan skyde vand ud. Pis smart. Så har vi en i stuen her, hvor vi sådan har tænkt os, jeg tror, der skal være en sofa her eller den der noget, så tv-fis der og sådan noget. Der er fin plads, der er fin plads. Og så går vi lige herud. Det her, det er så min forældre, de skal have soveværelserum her. Og så er der også et toilet herinde, mener jeg. Der er ikke noget, ja, det er fint nok. Se, vi har sådan en spa, ikke også? Fuck, det er spa. Det er spa, mand. Men jeg tænker da lige, I lige kan komme over i mit hus og se, hvordan det ser ud, og hvordan jeg har tænkt mig at indrette det. Og så træder vi ind i mit domicil, der er lidt varmt her, og varmt. Se. Jeg mener mørkt. Her har vi vores køkken, det ser lidt dillet ud, ikke også? Det er sådan mega low-end, det er lige sådan en stødhøjde, der bare... Puh! Glide. Kvæl og tag, yes. Det er køkkenet, det her. Og så har vi lige sådan nogle skab der. Og så her har vi også nogle skab, og prøv lige at se her. Noget fucking fancy ass tapet, I ikke kan se. Sådan der. Hvor det er fancy der, man. Det herinde, vi har stuen, så her tror jeg, vi skal have sådan et eller andet spisebord sådan noget. Det der, det er sådan en elfyr, som vi skal have til at stå der. Så fordi der er ikke noget varme ting herovre. Så det er lidt finans, men jeg klager ikke. Og så, ja, så har vi stuen her, så jeg tænker, at jeg tror, vi mener, vi har købt en sofa, der skal stå her eller sådan noget. Så det finder vi lidt ud af efterhånden. Men jeg tænker her i dag, så skal jeg have fikset noget herinde. Fordi at når jeg har fikset mit rum, så kan jeg i teorien flytte ind. Hold kæft, der er meget echo herinde. Jeg håber godt nok, at når der kommer seng og sådan noget ind, det vil lige blive lavdæmpet. Men ja, jeg tænker, at min mor siger, at vi lige skal have malet loftet her. Så jeg tænker, at vi måske får malet det her værelse først, fordi så kan jeg flytte herind. Og så stuen, den kan jo godt vente lidt. Så det er bare sådan, så kan jeg ligesom hurtigt komme over. Pis smart, ikke også? Pis smart. Så det her værelse her. This right here. Skal være fikset. Og jeg tænker, i dag, der var det. Det der. Malet det der, og så skal vi have malet væk, måske. Det tænker jeg, fordi I kan se her. Der er bare sådan nogle holes in the motherfucking wall, så det skal nok lige fixes. Og så kan jeg se, at vi har et gulvtæppe her, og det overvejer vi lidt at lade blive, fordi det ser faktisk fint nok ud. Udover lige det der hjørne der, ikke også? Men så stiller man en eller anden kommode derom på, så er der ikke nogen, der ser det. Men så tænker jeg lige, at vi lige viser lidt videre herinde. Der kan man ikke komme ind, men jeg tror, men vi skal have sådan et walk-through closet eller sådan noget, sådan et klædeskab, man bare kan gå igennem. Pis smart, ikke også? Fordi lige nu så er der et eller andet værksted derinde og sådan noget, men det er til at se en del af huset, der bare er... Lige nu kan man bare ikke komme ud her fra stuen af. Og så går vi herud, der kan I bare se, der har vi ikke så meget. Der har vi lige noget læring til whatever vi lige skal bruge. Der står en monster eller to. Fuck, man. Hvad er min monster? Pick og spasil. Og så herude, der har vi vores toilet. Der er ikke så meget toilet, det ser fucking næste ud, ikke også? Men gulvet, det skal lige fixes. Og alt det der i siden, ikke også? Det skal lige, der er rigtig meget, der skal fixes. Og det er fucking lort, og jeg kan godt se, hvorfor det har taget tid. Og nu jeg ikke kommer ud efter skole, så tager det endnu længere tid jo. Men jeg tænker lige, vi lukker døren her, fordi herop kan man nemlig komme op. Så jeg er lige straks tilbage. Okay, jeg ved ikke helt, om man skal være to til det her. Det plejer vi lidt at være, så jeg ved ikke lige helt, om det er safe det her. Og jo, intet lys op. Jeg kan mærke, at jeg skal have en flashlight her. Eller en flashlight hedder det. Så. Hvis jeg ikke ser på flit, sådan der. Det er altså rimelig fucking spøjst heroppe, ikke også? Se, der er et ræb. Hvis man nu gerne vil hænge sig selv, så har vi sådan et mega skummelt klam værelse herinde. Det ser måske ikke så ulækkert ud på video, men der er fucking spindelvæv all over the fucking place derovre. Det er fucking nasty. Men altså, der er ikke rigtig så meget at se heroppe. Der er spindelvæv pure. Og så har vi en Gucci-task hernede. Supreme X Gucci. X, gammelt forladt hus.
Og så har vi en eller anden gammel el-ting-ting der, så det er sådan, det er rimelig spøjs, det er rimelig nøje, ikke også? Det er sådan ordentlig, altså... Jeg tror ikke Husum, han vil tørre det. Eller Pjavn. Så nu har I forset noget af det. Nu har I forset noget af huset, og til faktisk det hele, I har set. Mener jeg, vi har også en stald udenfor, men den tænker jeg ikke, den er så spændende igen. Men det vi er herude for i dag, nu skal jeg lige have den her i lommen. Det vi er herude for i dag, det er mit værelse, for det skal fixes ASAP, fordi når jeg flytter herind, eller jeg kan flytte mine ting herind, og så kan jeg så begynde, og så kan jeg fikse stuen sådan senere hen, fordi der er også meget, der skal fixes herover. Men jeg tænker mit værelse, det er første step, så jeg ved ikke lige, hvor meget jeg filmer det i dag, men lidt hen ad vejen gør jeg. Jo, hvad så? Lige en hurtig update på, hvad vi har forladt indtil videre. Jeg er herovre, taget sådan nogle her ud, og så har fyldt sådan nogle huller op med letvægtsfiler. Nice. Og herinde er jeg begyndt at male, så vi har malet her, og også malet lidt derovre. Så det er ikke så forfærdeligt langt, men det tager fucking lang tid, og det er fucking hårdt. Og jeg har også nogle lektier, jeg skal lave, så det er fucking pølset, altså. Ja, så jeg har sådan to eksamener eller noget andet til det der NV og PU forløb og sådan noget eksamensfis allerede i første G. Jeg falder hat af det og dumme nok, og så dropper jeg ud og går fuldtid YouTube. Hvad er vi nice? Haha. Yes, hej. Yes, jeg tror du er alt for den her video. Jeg har faktisk ikke så meget mere, jeg kan vise jer, udover vi skal selvfølgelig male lidt, men det tænker jeg egentlig ikke, at det er så spændende. Så vi skal male lidt og så videre, men jeg vil godt lave den her video lige for at sige, hvorfor jeg ikke har flyttet endnu. Og som I kan se, så mangler der jo en del. Her, der mangler egentlig ikke så meget igen. Vi skal have sat hegn op, som I kan se herude. Så I kan se, at som man kan se det. De der pæle der, det er hegn, som der skal sættes op. Og vi kan ikke rigtig flytte herud. Mine forældre, de kan ikke flytte herud, før det er sat op, fordi vi har nogle hunde, der gerne vil kunne løbe udenfor og sådan noget. Det kan de ikke lige nu, uden at løbe væk. Derfor venter vi på, at det hegn det bliver sat op, og så kan de så flytte herhen. Og det hus der, det skal så lige renoveres lidt. Så det er derfor, det tager lidt tid, og det beklager jeg. Jeg vil ellers gerne flytte over så hurtigt jeg kan, men tænk det tid. Så i hvert fald, hvis I tusind tak, fordi I så den video. Jeg håber, den der kommer op inden GG Festival, altså i morgen fredag. Jeg håber, at den kommer op. Det kommer an på, at jeg tager mig sammen til, når jeg kommer hjem til at redigere den. Men i hvert fald, tak fordi I så den video. Smid gerne en like, og jeg ser frem til GG Festival, så der kommer en video op af i næste uge. I gang tirsdag, cirka. Onsdag, måske. Det ved jeg ikke helt. Jeg har nogle eksamener, jeg også skal forberede, så jeg har lidt halvtravl, kan man sige. Men i hvert fald, tak fordi I så med. I må have det pisse godt. Vi ses næste gang.